der skulle på møder lige nu, boys. Vi er stadig først en 4 timer og sådan noget der. Vi håber på, at vejret bliver bedre derovre, ikke? Ja. Vi er stoppet ved en eller anden lille bro her, vi skulle køre over. Og ja, jeg vil sige, det her er faktisk det pæneste sted, vi har været indtil videre. Ja, det er, lad os være ærlige. Der kan godt mærke, at vi bevæger os opad. Vi bevæger os opad. Noget eksotisk. Og vi kører altså bare igennem nogle små landsbyer, hvor vi kører 70, 80, 50. Der er ikke noget motorvej heroppe. Det her, det ser jo fuldstændig vanvittigt ud. Er det ikke her Far til 4 blev filmet? Der på den der... Hvor de hopper snow og søen. Kør videre. Vi er ankommet til Dalarna County området, og vi skal faktisk ikke helt ind til Dalarna, men vi skal sådan lidt rundt om og så op til fjeldet. Det er omkring 91 kroner der. Den ser altså rimelig god ud faktisk. Ja, Udover der er rigtig mange grøntsager, som jeg måske lige er helt så glad for, men jeg skal få en gaffel eller noget. Okay. Okay, der var lige lidt noget. Ja. Hvor mere god? Okay. Vi kører videre nu her, vi har stadig 2 timer, altså sådan, vi kommer først over kl. 17-18 eller sådan noget. Okay, vi er omkring kvarter væk fra den her park her. Der er helt stille herude. Dalarna, der kan vi simpelthen se bjørne. Det er simpelthen, der er rigtig god mulighed for bjørne her. Ikke fordi vi kommer til at se en måske, men det er i hvert fald her, der er bedst chancer. Det her det kan faktisk også være det bedste på turen indtil videre, det her. Bare lige stå her. Man ved, det bliver seriøst, når man kører på sådan noget her asfalt. Så ved man, at man er kommet op på nordpå. Altså det startede med, at vi bare lige hurtigt skulle en tur, stille og roligt, 2-3 timer væk fra Danmark. Vi endte med at køre 8-9 timer op nu. Altså det er fuldstændig smukt det her. Okay, Louis han laver lige ulvebrølet. Prøv at høre, hvem man kører det. What the fuck? Ja, bro. Vi er inde i parken nu her. Det er vi så ikke. Vi er i parken, men vandfaldet ligger en halvanden time væk med bil. Fordi vi er hernede, og vi skal simpelthen køre rundt om og så op til vandfaldet. Herfra er der omkring 40 km eller sådan noget med gåben og halvanden time i bil. Klokken er 18. Vi kan ikke nå over til vandfaldet i dag, fordi det bliver for mørkt. Altså vi er lidt frustreret nu her, for nu har vi kørt herover, og vi ved ikke, hvad vi skal nu. Vi vil gerne se det der vandfald. Altså. Vi er kørt en halv time, 40 minutter til en by, der hedder Sauna et eller andet. Vi ved faktisk ikke rigtig, hvad vi skal nu her. Vi er på en tankstation. Der er noget Q8-tank, hvor vi kan få mad. Og så er der et pizzeria i byen. Og vi har stoppet ved en kirke her. En rigtig, rigtig flot kirke faktisk. Det er 10 grader lige nu, det er rimelig koldt. Vi ved ikke, hvad vi laver her. Vi ved ikke, hvad vi skal. Vi skal sove i bilen i nat, eller sove i et telt. Fordi overnatning, det er ret dyrt her. Det er ret sent på aftenen. Nu her klokken omkring det 19 eller sådan noget. Så der er ikke rigtig noget åbent, man kan booke. Så vi skal finde et telt eller noget parkering. Herfra er der cirka en time, tror jeg, til vandfaldet. Så det ser vi altså i morgen tidlig. Spørgsmålet er, om vi skal bare blive her i sauna, eller vi skal køre op til vandfaldet og bare sove deroppe i bilen. Det tror jeg faktisk, vi gør. 45 danske kroner. Det er rigtig billigt. Vi rammer det båden med noget donut her. Er den god? Ja. Vi er 2 kilometer væk fra vandfaldet. Der er en campingvogn herovre også. Og ja, vi sover sgu op i noget. Jeg har noget dyne her bagved. Lucien tager bare siddet tilbage her. Ja, i morgen er det egentlig bare vandfaldet, så... Vandfaldet og så mod noget Dalarna. Så vi tager lige hurtigt vandfaldet i morgen. Hygger der, så ja, det er egentlig bare godnat herfra. I dag er vi simpelthen vågnet op på en parkeringsplads. Vi er lige gået ind i indgangen her til parken. Og vi parkerer faktisk 100 meter længere nede. Så vi har faktisk bare sovet på en parkeringsplads, vi egentlig ikke rigtig må sove på. Der stod, man ikke måtte sove der. Vi er inde i parken nu her. Der er noget vandfald, skulle vi at vide, og det hedder faktisk Fuglefjellet Nationalpark. Og så hedder vandfaldet Njepjes et eller andet vandfald. Det småregner lidt nu. Det er 10 grader. Vi går fra noget 20 grader ned ved Skåne til 10 grader heroppe. Og ja, det er i hvert fald meget koldt, så vi har fået flisen på. Hvordan har vi sovet? Vi sover virkelig dårligt. Sover rigtig dårligt i bilen. 2 timer ligger og spræller. Ligger og spræller i bilen. Jeg tænker bare, at nu skal jeg ind, og vi jagter nogle bjørne. Der står man skal betale for parkering 20 kroner. Det skal vi gøre herover, men jeg tror sgu, der er lukket her. Der har vi sgu noget sø her. Der må nok være sådan der over 1000 fisk i den her sø her. Det er sådan en sø, der bare fætter ind her. Okay, vi er gået omkring 400-500 meter ind i nationalparken nu her. Og man kan bare høre vandfaldet, og der er dæmning og river rafting, og der er sådan nogle her broer. Hele tiden er der broer. Det er så hyggeligt at gå herinde.
Hvad er det her? Så hvis, det er altså river det her. Det er river det her. Det er jo direkte lavet ud af en film der. Det er jo fuldstændig sindssygt. Damn. Det er godsud her. Skal vi hoppe i eller hvad? Skal vi hoppe i? Vi går her. Så ser vi bare det her bag os. Så ser vi bare noget waterfall bag os her. Der kommer lige nogle rigtig fede shots af vandfaldet her. Det gør der. Prøv lige at overveje det her, dreng. Prøv lige at overveje det her. Vi er kommet tættere på. Det er fuldstændig sindssygt der. Holy shit. Vi går helt tæt på, tror du? Ja. Det er det her, vi går over mod nu. Vi er ved vandfaldet nu her. Jeg tror ikke, vi kommer tættere. Nej. Eller vi kan vælge at gå indad her. Sådan noget adventure noget. Ja. Men vandfaldet er her. Fuldstændig vanvittigt. Vi er kommet helt tæt på nu her. Kameraet har ikke mere plads. Hvor er vi henne? Hvor vi er? Vandfald. Vi kommer helt tæt på. Ja. Vloggen, drengen. What? Holy shit. Er det cool, eller hvad? Kunst. Refreshing. The quality is insane right now, man. Hvad er sådan, det kommer ud af køleskabet? Bam! The waterfall! Jeg har set det her vandfald nu, men nu tager vi altså simpelthen en ny rute. 3,9 km står der. Der er noget med et kæmpe bjerg. Der er noget med, at vi kan se over til Norge. Så vi går bare op, og så ser vi, hvad der sker. Vi har gået 100 meter allerede hårdt. Hvad er det, vi går i? Vi går i sådan noget mudder. Men udsigten... Ja, det er wild. Det er så wildlife, det her. Der kommer en bro herovre, vi skal igennem. Der er jo mudder overalt her. Så hvad er det her? Louis er løbet herover af. Jeg ved ikke rigtig, om mit kameraudstyr det er vandtæt i min taske. Det regner altså brutalt meget nu. Der er ikke noget heroppe jo. Vi går tilbage. Vi har fået et godt view. Vi er hernede ved skiltet igen. Det der skilt, hvor der stod 3,9 km opad. Men vi er helt våde nu. Det er sådan noget... Altså, det er helt vådt det her. Altså, bukserne er helt våde. Jeg skal lige så slashe, som går i modellen nu. Hvad er det? Okay.